skal vi lige have fundet vores musketing. Kom så. Muske kom, muske i, muske klar, muske start, vi er parat. Spekulerergruppen tænker som en tordner. Og du ved, at du er en muskeordner. Kan du ved, at du er en muskeordner? Hej, Tess, nu skal vi til det. Haha, smutter ind på plads, så vi kan se det. Muskler, muskler, muskeordner. Musketing, musketing, musketing. Der er en smart fiskestang med en hånd som krog. En oppustet jakke. Den kan svæve og flyve. Et blødt tæppe. Hyggeligt. Og den mystiske musketing. Det er en hemmelig ting, vi kan få brug for senere. Tingetang frem med musketing. Når vi skal bruge den, kommer han med den. Se, det skal slet ikke ringes. Og vi skal bare sige hej til os. Vi skal bare sige hej til